dagens afsnit er Mere end muskler. Og i dag vil vi snakke lidt om træningssplit. Yes. Hvad er det bedste træningssplit for alle? Nej, for dig. For vedkommende. Fordi at, hvad er et træningssplit? Det kan vi jo lige sådan kort komme rundt om. Det er jo, hvordan ens træning er splittet op, om man træner alle muskler på en gang, eller om man træner enkelte muskler. Og der tror jeg, der er rigtig mange, der går forkert i byen, og lige pludselig starter ud med at træne et bro split, som man kalder det. Hvor Det man tror jeg, vi alle kender. Og det lyder jo super fedt med en armdag, men er det nu også det bedste? For et split er jo en blanding af intensitet, volumen og frekvens. Altså volumen, hvor mange kilo bliver løftet, det er jo blandt andet, hvor mange sæt og reps man laver. Intensitet, hvor tungt man løfter, hvor hårdt det man presser sig. Og frekvens, hvor ofte man rammer de forskellige muskler. Og intensitet og volumen har vi jo egentlig ikke brug for så meget af, når vi starter med at træne. Der er det jo vigtigste, at vi har en høj frekvens, så vi stimulerer musklerne ofte. Ja. Så vi godt være enige om, at de fleste vil have bedst udbytte af et full body. Hvis de aldrig har trænet før. Det er vi enige om, ikke? Altså, det vil umiddelbart være go-to i forhold til, personen har aldrig trænet før, så personen har ikke kunne opretholde en god stime med træning, så højst sandsynligt er det svært for dem at komme afsted. Ja. Så vil jeg sige, at full body vil være det mest optimale. Ja, altså jeg tror måske også. Alt afhængig af, hvor mange gange om ugen de så træner. Ja, men prøv at tænke på, hvis der er en, der kommer til, der aldrig har, de vil gerne i gang med at træne. Ja, og det er bare 2-3 gange om ugen. Hvad er så realistisk, at de kommer i gang med? Er det så mest realistisk, de kommer afsted? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange om ugen. Det, som de kan holde i sidste ende. Ja, så det er jo ofte sådan 2-3 gange. Ja. Og så er der jo nogen, der vil starte hårdere ud. Så vil jeg måske, hvis det er 5 gange om ugen, så vil jeg måske ikke køre full body. Nej. Men lad os tage udgangspunkt på det 2-3 gange om ugen. Jamen, så vil et full body 100% give god mening. Jeg vil stadigvæk ikke programmere full body, hvis det var 3 gange om ugen. Det vil jeg ikke gøre til nogen, jeg vil aldrig gøre til mig selv, men det er så ikke skønt. Jeg tror også, vi snakker om nogle af de andre afsnit, det der med, hvad der er mest optimalt, og hvad man sådan godt kan lide. Og jeg tror, i hvert fald de gutter, som jeg arbejder med, der føler jeg, at der er der mange af dem, hvis de kom til os, og så jeg gav dem 3 gange full body om ugen, det ville de ikke synes var super fedt. Hvor at der kan jeg også godt lide at programmere til sådan, hvad deres ønsker er, hvad deres præferencer er, og lad os sige, de vil have mest fokus på overkroppen, så vil jeg så være 3 dage om ugen, så vil jeg måske lave push-pull, full body måske, lad os sige det sådan, eller upper, lower, upper, altså sådan, det var nok primært sådan jeg vil programmere det, og det vil i hvert fald også være sådan, jeg selv vil træne, altså ideen omkring at træne full body, det for mig, der er det sådan, en orker sådan, både at træne hele kroppen i en session, det vil jeg aldrig selv gøre, og jeg programmerer det faktisk heller ikke til nogen, medmindre de træner under 3 gange om ugen, eller hvis de har et specifikt ønske om det. Men det er jo igen det, som vi snakker om, sådan, hvad der er mest optimalt, og hvad man synes, der er fedt. Yeah. Jeg laver også tit et træsplit, hvor det er et upper lower full body. Men det er for at give dem lidt mere fleksibilitet, i forhold til, om jeg træner mandag, tirsdag og fredag. Så giver det mening, at jeg har det full body om fredagen. Men mandag tirsdag vil det ikke give mening full body. Nej. Så er jeg sådan, så vil jeg så vil det stadigvæk være op og lower, fordi så det er simpelthen for at give dem lidt mere fleksibilitet. Men det giver mening. Men jeg vil sige, hvad der er mest optimalt. Hvis nu de bare sagde, jeg gør hvad som helst, der skal til, uanset hvad, så vil jeg sige, okay, du vil træne 3 gange om ugen, så er det full body. Mandag, onsdag, fredag. Og så kan man altid sætte lidt mere volumen, lidt flere øvelser. Det kan jo være 2 pres, 2 træk og 1 benøvelse, hvis det var en mand. Og hvis det var en kvinde, så må man måske sætte det var 1 træk, 1 pres, og så 3 benøvelser, eller maveøvelser, eller et eller andet, ikke? Så havde jeg ændret på det, men selv sådan splittet, der er jeg sådan, hvis man siger mest optimalt, hvad er det bedste program? Og så må man lige tage med et gran salt, sådan justere det til, alt efter hvad dine præferencer er. Så er det frekvensen, der er vigtigst der. Frekvensen skal man holde så høj som muligt, så langt hen ad vejen man kan. Og så snart det ikke giver mening længere, fordi at du kan simpelthen ikke, hvis vi skulle træne full body, det er sådan, vi når ikke til den sidste muskelgruppe, før vi er fuldstændig brændt ud. Og så er det stimuli forsvinder der, så er man nødt til at gøre det kortere, fordi der simpelthen skal mere volumen til, der skal mere intensitet til, for at stimulere os. Og så er det, man splitter det op, ikke? Og der er det jo så næste skridt, det er
den typiske, det er jo så op og lower. 4 gange om ugen, for eksempel. Ja, det vil være super fedt, ikke? Ja. Det giver også meget så fleksibilitet, for det kan man sådan set køre mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Ja. Jeg vil helst have mandag, tirsdag, torsdag, fredag, men det kan man sådan set køre dag ind og dag ud. Og det synes jeg er den klassiske, og så kan man også dele det op med front-back, Ja. hvis jeg har prøvet det, Ja. hvor det er Bagklæde, pres og quads, og så træk og baglov, fordi der er nogle øvelser, der giver god mening der. Ja. Der vil så være lidt mere, der spiller ind over hinanden. Ja. For så snart du kører quadsene, hvis du kører en presøvelse der eller et eller andet, så vil der også være noget bagside med det, ikke? Og så skal man nok passe en lille smule mere på, med hvordan man træner dagen op ad hinanden. Men det er typisk hvis folk er trætte af op og lower, men et tosplit giver bedst mening, så kan jeg godt finde på at skifte til et front-back, bare for at give dem noget variation. Ja. Men det vil ikke være, det er sjældent, at jeg bruger den som det første. Ja. Det synes jeg, men det er en sjov måde at splitte det op på. Nogle gange også det der med, at man ikke har en hel bendag, men man bare har En halv, ja. Det gør det mere overskueligt for nogen. Men det er jo lige præcis der, hvor det sådan er optimalt. Okay, nu tager vi lidt mere præferencen. Ja, og lytter til selve persons ønsker. Og så snart det bliver push-pull legs, så er det der, hvor det bliver, at folk de træner nok højere. Jeg vil hellere have folk til at træne 5 gange om ugen end 6 gange om ugen, fordi 6 gange om ugen, det er meget træning. Ja. Men så er det lige pludselig, at det bliver legs. Det bliver push-pull legs, push-pull. Ja. Det er de færreste, der rammer legs, tror jeg. Nå, men altså igen, jeg tror måske også bare, at når I programmerer, så programmerer I også ud fra, altså, hvordan I også, man programmerer selvfølgelig ud fra, hvad man selv kan lide. Altså, jeg ved jo også, at du har jo også selv kørt op og lower på et tidspunkt. Har du ikke? Altså, jeg har selv kørt push-pull legs op og lower. Okay, altså, jeg har aldrig kørt op og lower, altså kun indtil for et år siden, der kørte jeg lidt opper, men det kunne jeg virkelig ikke lide. Altså sådan, jeg kører meget opper. Jeg kan ikke lide det der med at have så mange forskellige muskelgrupper. Jeg kan godt lide at bare træne bryst, triceps, og så en lille smule skulder, ryg, biceps, en lille smule bagskulder. Det er sådan, der føler jeg sådan, så kan jeg ødelægge den muskelgruppe tilpas nok, og så føler jeg, at det er sådan, men det er også push-pull legs. Det er bedst for mig. Ja, præcis, men du ved, hvis jeg så skulle lave et 4-dages split, så hvor I sagde, at I måske godt ville køre et op og lower, der de fleste jeg programmerer til, især kutterne, der kan de fleste rigtig godt lide at køre push, pull, lower, upper. Hvis jeg havde et 4-dages split, så havde det været push, pull, legs, upper. Det er lidt ja, præcis det, de sagde. Det er det samme, jeg har nu. Det er også det nogle gange. Plus en ekstra, jeg har push, pull. Jeg har pull, push, pull, legs, upper. Det er sådan, jeg kører lige nu. Ja. Du træner 5 gange om ugen, ikke? Jo, så jeg har ryg 3 gange om ugen, hvor den ene så er en upper-dag. Men det er også primært fokus, fordi det er også det er hypertrofi. Ja, lige præcis se, hvad man mangler, ikke? Hvorimod, at havde det bare været en gut, der kom, så måske ikke givet mening-agtigt. Nej, så er jeg højst sandsynligt programmeret en lille smule mere bare sådan med lidt mere alle muskelgrupper 2 gange. Jeg retter en lille smule op i øvelserne, så det bliver nok ikke splittet, der ændrer sindssygt meget. Det er nok lidt mere med sådan, så er der bare lidt mere. Ja. Hvis det er tricep, de mangler, så er deres push-dag, eller lidt mere tricep på, eller et eller andet. Men jeg kan også godt lide på 4 gange om ugen, hvis folk ikke er fan af op og lower, så plejer det også at være push-pull legs full body. Ja. Altså det gør jeg også nogle gange. Ja. Push-pull legs full body. Ja. Ja, okay. Altså, og du ligger der også i den rækkefølge, eller hvad? Ja. Okay. Eller det igen, det er jo altså. Hvad de kan ikke, men det er jo så, om det er, så er det jo mandag, tirsdag, onsdag, eller hvad det gør. Så i hvert fald er der hvile før og efter full body. Ja, lige præcis. Ja, jeg tænker også, altså grunden til, at jeg aldrig selv vil programmere på den måde, det er jo så fordi, at sådan, jeg kan godt lide at lave en solid bendag, hvor jeg også ved, at selv lad os sige, du ikke 100% ved, hvordan du træner til fælger, så vil du stadigvæk blive rimelig mærket af sådan en leg day, som jeg vil programmere til. Så tror jeg ikke på, at der er nogen, der kan restituere til, at de kan køre en full body, hvor de også har noget ben på. Så tror jeg ikke, de får nok ud af det. Så derfor kan jeg bedre lide, hvis jeg laver et 4-dages split, og så bare have den ene. Der kan man også sige, at der er ligesom 2 approaches med det, ikke? Der er sådan det ene, hvor man sådan, okay, nu sørger jeg for at smadre dine ben så meget igennem som muligt, så jeg ved, at de smadrer igennem så meget som muligt. Eller at man laver volumen lavere på den, så man siger, okay, nu er det det bedst mulige for at presse dig igennem de her få sæt. Og du ved, der er det hvor at jeg som udgangspunkt, så tager jeg altid, jeg går altid ud fra, at når jeg arbejder med en online-klient, at jeg ved ikke, hvordan de træner, jeg ved ikke, hvad det er intensitet af, jeg ved ikke, om de kan træne til fælger, så derfor så vil jeg hellere lave deres træning en lille bitte smule med mere volumen, end hvad jeg selv normalt ville bruge med, hvis jeg vidste, hvordan de trænede, fordi så ved jeg, at sådan, de vil højst sandsynligt komme tættere på, og altså køre deres muskler trætte, end hvis jeg gav dem lav volumen,
men de stadigvæk træner med dårligere sådan intensitet, så tror jeg, så får de ikke nok ud af det. Så derfor så vil jeg hellere give dem mere volumen, end jeg måske reelt set vil have lyst til at gøre. Men det er fordi, man ved, at okay, hvis det er du ikke, volumen vil virke, uanset hvad. Og det er ligesom en måde at idiotsikre det på, præcis. Hvis det er, at man ved, okay, de kan ikke presse sig, så må vi bare få dem til at lave mere. Så skal de nok blive stimuleret på en eller anden måde. Men så er det snart, man har en klient inden, kan man jo så se, okay, det her det var en super god idé, eller det var en super dårlig idé. Men det ved man ikke, før man har haft dem inden. For den information, den kan de være super dårlige til at kommunikere til os. Jeg har haft en, han havde et 5-split, fordi det var ligesom, han havde trænet mange år, og han ville gerne træne 5 gange om ugen, og så lavede jeg et 5-split til ham. Så har han hvad var det? Et upper lower, hvor der er variation med de 2 upper, så den ene var lidt mere bryst, øvre ryg, og den anden var lidt mere skulder lat fokus, og med lower dagene, så var der lidt mere forside, lidt mere bagside fokus, og så den sidste dag, det var sådan lidt mere accessory dag, hvor det var lidt skulder, arm, mave, for så det er en lækker ekstra dag. Også hvis han kun kan træne 4 gange om ugen, så dropper han bare en bonus. Ja, og så når jeg fik ham inden, så vil jeg bare sige, din teknik er så skrald, at du skal, vi hopper ned på et full body, fordi at du kan ikke finde ud af de her øvelser. Du kan ikke finde ud af det her. Og det er fair nok jo. Det er jo fair nok, vi er ikke gode til alting. Så sådan, vi er nødt til at tage dig ned til basics her, og så træne færre gange om ugen, og så blive god til det. Fordi det der, nu foregår du bare med mange øvelser, der er alt for komplekse, så heller ikke komme tilbage til noget basics, og have en højere frekvens. Også fordi du er slet ikke så udviklet, som du gav udtryk for. Det er sådan, du har ikke brug for særlig meget stimuli. Så vil jeg ellers have, at vi stimulerer alting 3 gange om ugen, i stedet for det her fæsende 1 gang om ugen, 2 gange om ugen. Og det personen, det er sådan, de kan udfylde spørgeskema så godt som muligt, de kan skrive beskeder og sådan noget, ikke? Men det var først, når jeg sådan får personen mellem hænderne, og sådan, at nu kan jeg se dig træne, at det fortæller historien. Fordi at de har ingen idé, hvad der var godt eller dårligt. Jeg vil også sige, det er et særtilfælde, men der findes bare en del af dem. Ja, der er mange, der er mange, så er det sådan, om til ben, der er det fint med 5-8 sæt på en træning til failure, eller sådan, hvor altså det er det for nogen, hvis de virkelig kan finde ud af at træne til failure, så behøver de måske kun 5 faktisk. Men, sådan, men hvis du har trænet i, 2-3 år, så vil jeg ved, at gennemsnittet skal have længder mere end 5-8. Fordi de ikke kan tage det til grænsen. Kan du tage alle de sæt, du nu har dine arbejdssæt til grænsen, ja, så behøver din volumen i realiteten ikke være super høj. Men det er jo svært, når jeg skal lave split til en online klient, så bliver jeg også nødt til bare at sætte folk ned på næsten under gennemsnittet i forhold til sådan, selvfølgelig kan man godt læse de her erfaringer, men jeg vil, som jeg sagde før, jeg vil hellere sikre i forhold til, at så ved jeg i hvert fald, at de får nok. Og så kan det jo altid være, at som jeg også siger, feedback 1 gang om ugen minimum på træning, og måske også endda på alle de træninger, man har, skrive en lille kommentar til det, og komme op med restitution og sørge for alle de her ting. Fordi så hvis det er, de allerede efter 1-2 uger godt kan se sådan, fuck, de kørt helt i smadret, de kan slet ikke restituere. Men så giver jeg mening godt, okay, du kan faktisk godt finde ud af at tage den til, så vi skruer din volumen lidt ned. Ja. Så der er jo ikke sådan, jeg vil ikke sige, der er ikke noget perfekt split, eller der er ikke noget perfekt volumen. Der er nogle sådan guidelinjer, man kan gå indenfor, men det skal også tilpasses til sådan den enkelte. Det er jo også meget forskelligt. Jeg har også oplevet med en, hvor at han følte, han havde for meget, for han kunne slet ikke komme igennem sin træning, så sænkede volumen, og igen, så har jeg også oplevet nogen, hvor de siger sådan, jeg kunne godt tænke mig noget mere, men ofte dem, der siger, de godt kunne tænke sig mere, det er ofte, fordi de ikke træner hårdt, og så er jeg bare sådan, før jeg begynder at tilføje nogle sæt, så vil jeg gerne lige have, at du først og fremmest, hvis du ikke har mulighed for en personlig træning, jamen du filmer dig selv, og du prøver at presse dig selv til grænsen, præcis, og så finder jeg ofte ud af, okay, men jeg har faktisk ikke behov for flere sæt, fordi det er jo ofte det der med, at hvis du tæller et varm-up-sæt, det skal du ikke tælle med, men det er der nogle gange nogen, der tror, også, de skal, det er også helt fair, hvis, det er jo klart, det er jo derfor, de har også for at blive klogere på det. Det er også det der med sådan, det handler om at sådan komme uden for sin comfort zone. Når du presser dig, så du skal uden for din comfort zone. Du skal presse dig til der, hvor du ikke har presset dig før. Og når du har presset dertil, så det er altså din nye comfort zone. Og så skal du ligesom ud over den. Du skal ud over den. Så det der med folk, jeg presser mig, det er sådan, ja, det gjorde du. Det her, det er bare sådan, nu er du bare inde i din nye comfort zone, nu skal du altså uden for den. Og det er bare, nogle gange skal man lige tage sig selv i at være der, for sådan lidt, hey, der er mere. Det er hårdt at træne på 80%, men der kræfter med mere i dig. Det ser jeg jo hele tiden med mine klienter, de er sådan, jeg har bedre træninger med dig. Det er sådan, ja, fordi at
Jeg får dig presset ud over den her comfort zone, og det er der, du rigtig udvikler dig. Det er ikke den første rep, der tæller, det er den sidste rep, der tæller. Præcis. Og det, der er nogen, der er rigtig gode til det, og der er nogen, der er mindre gode til det. Og det er en skill at lære at være god til det. Lige så meget som at være god teknisk, så er det også det der med at være god til at komme derud. Og det ved jeg for eksempel, du fucking æder dig selv under en bentræning. Og det er nogen, der er dårligere til, og nogen, der er bedre til. Det er også, jo større muskelgruppe det er let at æde sig selv i et sæt bicep curls. Ja. Det føles bare ikke lige så hårdt. Det er mindre muskelmasse, kræver mindre aktivitet for vores nervecentral, eller vores centralnervesystem. Så det der med at presse det kræver bare ikke så meget. Med sådan nogle store muskelgrupper, som lårene, der skal man det er en mental game. Ja. Og hvis man kan være rigtig godt i det, så skal man nok få nogle gode træninger. Også selvom at teknikken ikke nødvendigvis er god. Ikke at du ikke har god teknik, men det er sådan, så skal du nok kunne presse dig. Og det er det her stimuli og intensitet, der gør en hel del af det. Ja. Men lad os lige opsummere i forhold til, hvis man træner 2 gange om ugen. Hvad tænker I? Så det 2, der vil det helt klart være full body. Det er vi enige om, ikke? Ja. 99%. Hvis vi snakker mest optimalt, og ikke... Ja, nu tænker vi optimalt, Full body, hvis det er bare, at jeg skal lave det til en, der siger, jeg kan træne 2 gange, jeg har ingen præferencer, så vil jeg sige full body. Har jeg nogen som helst præferencer, så vil jeg stadigvæk, så vil jeg gå med op og lower. Ja, jeg synes, fordi så bliver det også for rodet. Jeg tænker bare, at vi skal kigge optimalt nu. Ja, så det vil sige full body. Full body 2 gange om ugen. Og jeg vil stadig sige ved 3 gange om ugen, men der vil være en større tendens til, at det bliver et up og lower full body. Det vil du sagtens kunne, Men ved 4 træninger. Altså, men igen, altså selvfølgelig er det også fint, at vi sætter 1 på, men som sagt, I synes jo full body både med 2 og 3, men igen, hvis jeg skulle gå med 3, som jeg vil programmere, så vil jeg altid sige op og lower, opper. Også hvis det er en kvinde, der vil have større røv. Lower, så vil jeg måske sige lower, op og lower, hvis det er til kvinder. Og ved 4 træninger om ugen, så tror jeg, vi altid er enige om sådan noget up og lower-agtigt. Ja, altså det er det mest optimale, vil jeg sige der. Men hvis det er ofte, hvad jeg programmerer til klienter, hvis de synes, så er det jo push-pull-legs, full body. Det er i hvert fald det, jeg oplevede. Okay, Jeg har kørt med folk, og så er de sådan, jeg vil gerne prøve den split, og så prøver de op og lower, så de ikke så fan af det, og så bliver hellere tilbage. Jeg plejer aldrig at sætte full body ind, når snart vi kommer derop. Fordi så synes jeg, at det bliver... Så snart jeg vil sige, push-pull-legs er nødvendigt, så kan jeg ikke argumentere for et full body. Nej. Der er 4, det var det, jeg sagde før. Push-pull, op og lower. Det er det, jeg selv kører. Og det... Ja, det synes jeg er perfekt til 4 dage. Og så sætter man det lidt op alt efter, om det er en kvinde, hvor er muskelgruppen fokus. Ja, og 5, hvad vil I så? Så er jeg på det der push-pull-legs, og så måske en up og lower, vil jeg nok være ved, eller alt efter, hvad deres fokuspunkter er. Hvis vi kan se, at de kan æde sig selv, så er push-pull-legs, så er legs måske nok med 1, fordi at de fleste mænd vil nok have, fordi vi har flest mænd. Så vil det være push-pull-legs, push-pull eller en up og lower der. Ja, en push-pull-legs, push-pull til det er nok det, de fleste gerne vil have. Ja. Eller så... Hvis du vil have ben 2 gange om ugen op og lower til sidst. Så eller hvis man, altså en anden måde, jeg har også, dengang jeg har kørt 5 gange, så kørte jeg push-pull-legs, så kørte jeg push, og så kørte jeg density, hvor det så er det bagside, density. Så er det også med, altså med... Så lyder også sejt. Ja. Så er det ryg med baglov på. Så får du... Bagside. Ja, så får du... Så på din bendag, der vil man så igen lave den sådan, at du havde mest... Quadfokus. Til din forlov, stadig en lille smule baglov. På den måde, så rammer du i princippet også dine ben 2 gange om ugen. Altså, ja. Og så kan jeg kan jo eventuelt lige sige, at jeg træner jo 5 gange om ugen, og jeg kører også en lidt utraditionel split, hvor det er skulder, arm, ben, med fokus på forlov. Der er stadigvæk lidt baglov. Skulder, arm igen. Nej, op, hvor det så bare er bryst, ryg, skulder, hviledag, og så har jeg ben med fokus på baglov den dag i dag, og så har jeg en opper, hvor det så er bryst, ryg og arm. Men du igen, har fandme meget skulder med. Nej, ja. Det er også igen det, der halter jo. Men altså, men det er også, du har også bare rigtig godt bryst og arm. Det er egentlig, jeg synes ikke skuldrene halter, man kan jo sige, skuldrene halter kun fordi de andre ting er virkelig gode. Ja, lige præcis. Men altså, det synes jeg, det kan jeg godt lide. Det har egentlig været eller så har jeg også kørt bagkæde, forkæde, push-pull legs. Det synes jeg egentlig også var super nice. Ja. Men jeg følte godt, at nogle gange, at de der bagkæde og forkæde træninger godt kunne blive for lange,
hvor jeg bare sådan, det vil jeg måske ikke, der kunne jeg bedre sådan fordele det ud. Og så har jeg også kørt push-pull-legs op og lower igen. Man skal jo bare finde ud af, hvad man synes, der er nice at køre. Men det er også så snart man når derop, hvor det er sådan noget 5 træninger om ugen, så er det nok også der, hvor det bliver mere og mere specifikt til den individuelle. Hvad er det? Fordi en, der lige starter med at træne, det er sådan et, vi har nok ikke de største proportion, eller asymmetri eller noget, men jo mere du vokser, jo mere vi træner, jo mere ser vi, nogle ting responderer mere end andet. Og så er det begynder at være lidt mere specifikt, så lige præcis det der med at arbejde rundt om weak points og strong points. Ja, og altså så igen, så jeg tror, der er rigtig mange, når de starter med at træne, så ideen om at have en armdag, det lyder super nice, fordi der er rigtig mange, når de starter, så er drenge, de vil gerne have stor arm. Og du kan jo så også se, at René han har trænet lang tid, han har også en armdag. Men at hvis jeg for eksempel skulle programmere, og personen siger, at man kan træne mellem 4-5 dage, så vil jeg give dem et 4-dages split, og så vil jeg sige, at du kan have en weak point session, hvis du føler, at din arm er et weak point, og så træne din arm lidt der. Men overordnet set tror jeg aldrig, jeg vil lave et split, hvor jeg havde en armdag, med mindre det var en klient, der virkelig gerne ville træne arm. Fordi ellers så føler jeg, at en så lille muskelgruppe ikke giver mening at have en hel arm, altså en armdag på. Så vil jeg hellere have, som sagt, en forside, hvor der er quads, en bagside, og så kan man tilføje armøvelser i starten af en bentræning eller noget. Fordi at jeg føler bare sådan en hel dag af til det. Og også især, hvis du også har 2 pushdage, så er det sådan, og du også har den skulder, så er det virkelig også meget skulder. Især hvis man er ret ny, så kan det være ret meget. Man løber også bare tør for tid med restauration og alt sådan noget. Det sådan, okay, du mister en hel dag på det her. Men selvfølgelig så igen, altså hvis man så ikke træner arm, når man træner push og pull, for de træninger så er kun nærmest fokuseret omkring brystet og ryggen, så kan det måske godt give mening at have en armdag, hvis man har tiden til det, for at de andre træninger bliver lidt kortere, og du ikke har arme på dem. Men der vil jeg stadigvæk hellere bare have arme på dem, og ikke have armdagen. Ja, men igen, der er 1000 måder at ja, fordi man kan også sige sådan, så kan man lave en bryst, skulder, biceps, fordi at din tricep halter bagefter, og det er altid ristet, når du når til triceps. Men det er der, hvor man sådan, der begynder at blive meget, meget specifikt. Jeg synes, det man skal tage med, for hvad er det bedste program til dig, umiddelbart, så er det, at man holder frekvensen så høj som muligt, så lang tid som muligt. Og frekvensen, det betyder? Hvor ofte man træner det. Muskler. At man holder det så højt som muligt, og så snart intensitet og volumen, altså hvor hårdt du skal træne, og hvor mange sæt du skal træne, ikke tillader det, så begynder man at gå ned i frekvens. Og måden du finder ud af, at du ikke tillader det, det er, når du ikke restituerer ordentligt. Altså, når du ikke kan restituere ordentligt, når du ikke får resultater af det. Du kan mærke, at når du skal ind og træne bryst igen, du kan ikke rykke dig, så er du stadigvæk, rigtig øm eksempelvis. Så er det fordi, du ikke kan restituere. Så er sådan nogle ting, og så begynder man stille og roligt at, okay, jeg skal ikke træne det her så ofte, og jeg skal også træne så hårdt, at jeg ikke har kræfter til det sidste, eller det er noget tidsmæssigt, fordi et full body for os vil også tage lang tid, men det der med, så giver jeg den gas i 2,5 timer, det er sådan, nej, du gør ikke. Der er ikke nogen, der giver den gas i 2,5 timer. Det er højintens træning og styrketræning. Det kan du ikke gøre i 2,5 timer. Der vil den første time være bedre end den sidste time. Og der så... Jeg vil også sige sådan, 90 minutter, det er top. De første sæt vil altid være de mest stimulerende også. Hvor lang tid? Jeg træner 90 minutter. Jeg vil sige, en god træning for mig er højst en time og kvarter. Ja, men altså, jeg føler 90 minutter, det er i hvert fald også absolut max, hvor det er i forhold til træningen. Og igen, selve træningen, lad os sige, du er oppe i centret, og du er deroppe i 2,5 timer, så varer din træning jo stadigvæk ikke 2,5 timer. Så selve træningen vil jeg ikke have på mere end 90 minutter. Altså når jeg træner ben, i hvert fald sådan som jeg gjorde en gang, med den volumen jeg havde, det var nogle rigtig lange træninger, jeg var deroppe rigtig lang tid, men jeg trænede jo ikke mere reelt end 1,5 time, men der var mange af de sæt, jeg skulle sætte mig rigtig meget op til, og når du også kører rigtig meget load, altså meget vægt på øvelserne, så skal du også ofte have lidt flere opvarmningssæt til dem, og længere og så tager det også bare det lang tid til sættet, så bliver langt. Men igen, træner du overordnet set mere end 90 minutter, så tror jeg heller ikke på, at de sidste par sæt giver særlig meget mening. Det er jo det, men vi kender jo alle sammen det der, hvor man lige er kommet i snak med nogen, og så ender det med at blive længere, men så er det jo ikke som sådan, at det er fordi du har trænet, det er bare fordi du har snakket. Ja, det er selvfølgelig det. Men altså jeg tror også alt afhængig af, hvad selvfølgelig min skulder- og armtræning, den kan jeg nå på 45 minutter. Altså fordi den er... Korte pauser, eller... Det er jo ikke ting, jeg skal bruge så lang tid på at varme op. Altså sådan, og de er hurtigt varme til... hvor med min bendag, den tager bare... den tager jo nogle gange 2 timer, fordi... Man tager jo ikke et working set uden at varme op til det først. Jeg vil ikke kunne køre 22 med det samme, så er det jo bare flæk.
Men man kan godt finde på, hvis man har 2 bicepsøvelser eller 3 bicepsøvelser, vil jeg sige meget. Så den sidste øvelse, der behøver du ikke nødvendigvis være, at varme op til den. Hvis du ved, fordi du hvad allerede er godt varm, og du ved, også... hvad du skal være. Ikke? Mindre det er sådan noget 6 reps, så har han måske lige taget et opvarmningssæt. Men altså generelt der. Men jeg vil ikke, der er ikke nogen benøvelser, hvor jeg bare smækker mig ud i et working set. Nej. Det er lige meget, hvad det er. Ja. Der vil jeg altid varme op. Og vi er enige om, at 7 dage om ugen, det har vi ikke nogen råd til, fordi der er ikke nogen, der skal og køre. 6 dage, det er virkelig også over. Og 6 dage, der vil jeg også sige, der er det sådan, der vil man jo ofte sige, at okay, men altså, der er sgu dine dage også rykke sig, for der er aldrig nogensinde nogen, der vil træne 6 dage, og så en pause. Det vil altid være 3 dage højst i træk, og så en pause. Det vil jo altid være push-pull-legs, pause, så vil det være over 8 dage. Pause. Og så igen, så vil det ikke være 6 gange om ugen alligevel. Men det er også bare, så ser jeg også bare ofte, så træner folk bare ikke hårdt nok. 5,5 split. Ja. Men du ved, det kørte jeg meget. Det har jeg også gjort. Så push-pull-legs, og så pause, det synes jeg også er super fint. Nogle gange, så synes jeg så bare, at altså, hvis du er en type som mig, der godt kan lide at træne meget i forhold til ryg, godt kan lide at trække meget fra gulvet også, og sådan lave nogle øvelser, der også virkelig går ind og rammer din lænd, så kan det være meget, meget svært at træne ben efter. Ja, for så kan man også se på sådan noget som spine load over længere tid, og sådan noget, altså også skal programmere. Så igen, hvis man vælger at vil køre push-pull-legs, pause push-pull-legs, så skal du virkelig også tænke over øvelsevalget. Altså netop fordi, at sådan, hvis du har en ryg, der ligger op ad en bendag, altså sådan... Ja. Okay. Men jeg føler, vi kommer godt igennem det hele. Ja, og så ligesom har nogle råd til sådan de fleste. Og igen, hvis du har brug for noget helt specifikt, så skriv til os. Ja. Det er jo det vi, altså, for det her, det er jo generelle råd til jer, der ser med. Ja. Men hvad der lige præcis passer allerbedst til dig, så har vi brug for at vide, hvad din situation er. Nu snakker jeg direkte til kamera, så sådan snakker det dig til Morten, jeg bare snakker. Morten, tegn nu op. Ja. Fordi vi vil gerne hjælpe jer. Det er jo det, vi laver og lever af. Og det gør bare en forskel, fordi de her basale råd, det kunne være, at de passer på 9 ud af 10 af jer, men måske lige præcis dig, der ser med, som har brug for noget helt andet, og det er det, vi er eksperter i. Lige præcis. Så ja, tak fordi du så med i endnu et afsnit af Mere end muskler. Ja, og vi ses igen om 2 uger. Skriv, hvis jeg har nogle spørgsmål eller nogle emner, I gerne vil høre om. Ja, eller hvis I skal starte hos mig i stedet for Morten eller René, så skriver I bare direkte her, og vi ses. Det gør vi. Yes. Hej.